I dag er jeg mødt ind et lidt andet sted, end jeg plejer. Jeg elsker nemlig at være på besøg på vores mange terminaler rundt omkring i landet og møde mine kollegaer. Ledelse er rigtig vigtigt. Det kunne jeg faktisk godt tænke mig at tale med Kim Pedersen om, så det vil jeg gøre i den blå sofa. Kom med tilbage på kontoret. Hvordan samler man så stor en virksomhed med så mange forskellige medarbejdere og sørger for, at de får en rigtig god arbejdsdag? Man samler folk ved at sikre, at vi har et fælles kulturgrundlag. Og jeg prøver sådan at vurdere det lidt ligesom, at du har ligesom en basis i det hus. Det er, at du har ordentlighed for vores vedkommende. Jeg tror meget på, at medarbejdere og for den sags skyld også kunder vælger en virksomhed til, mere end at vi vælger medarbejderne til. Og på den måde skal det jo være et sted, hvor man sådan kan spejle sig i, hvor den her virksomhed er på vej frem. Er de på vej frem med hensyn til en god bæredygtighedsagenda? Er den på vej frem til en virksomhed, som man godt kan være stolt af? En virksomhed, man kan sige til sine venner og sin familie, jeg er glad for at arbejde for PostNord, fordi vi skal være danskernes foretrukne pakkeleverandør, for eksempel. Vi har jo den her ABC-kultur, som ikke handler om, at vi skal repetere alfabetet, inden vi starter dagen, men der handler om det her med, at vi skal være accountable, brave og committed. Jeg synes, det er vigtigt, at vi har nogle værdier, grundlæggende værdier i PostNord, som vi hele tiden lægger os op af. Vi har en grundlæggende værdi, som er basis i alt det, vi gør, det er på dansk ordentlighed. Ja. Og jeg synes, den ting, sådan en grundlæggende værdi, alt hvad vi gør, måden vi håndterer medarbejdere på, måden vi går til markedet på, måden vi laver ændringer og transformation på, skal vi hele tiden holde for øje. Vi vil gerne være en virksomhed, som er baseret på historien. Før i tiden var det sådan, at postbuddet var meget anerkendt og meget trustworthy, altså meget troværdig. Kunne komme ind i køkkenet og lægge brevene, uden man behøvede at være bekymret for det. Og den ordentlighed, som PostNord står for, er sådan et grundlæggende fundament. Og så er der jo nogle nye initiativer, der gør, at vi flytter os der fra det grundlæggende fundament lidt mere frem. Og en af de ting, vi skal gøre mere af, det er for eksempel B som Brave, hvor vi skal være mere klar til at læne os ind i, hvad kunderne forventer af os. Det vil sige, være meget mere skarpe på at tilpasse os digitale forandringer, men også forandringer i forhold til kundeoplevelsen, og så tage skridt i initiativer, som gør os mere innovative. En anden ting, jeg lægger stor vægt på, det er det her med, at god opførsel og god værdigrundlag i hver eneste dag, det bliver omsat til, at vi vælger nogle heroes. Nogle folk, som gør det der rigtig godt, som man kan spejle sig i. Fordi nogle gange er sådan nogle buzzwords svære sådan ligesom at forstå, og hvad betyder det for mig, men man rigtig faktisk skal se, at Helle, hun gjorde det rigtig godt, og hun blev ligesom anerkendt for at opføre sig og jævnføre de værdier, og derfor er det sådan noget, man kan leve op til. Og det kan vi se, at vi har haft stor glæde af. Hvorfor skal man søge et job hos PostNord? Jamen, det skal man jo, fordi at vi er en virksomhed, som er på en mission, og jeg tror meget på, at medarbejdere i moderne tid, de vil gerne kunne identificere sig for den virksomhed, man arbejder med og for. Man sidder hjemme ved køkkenbordet og fortæller, jeg er stolt af at arbejde for PostNord. Og sådan en virksomhed skal vi være, sådan en virksomhed, folk har lyst til at arbejde for. Og det er nogle af de ting, vi spiller ind i for at forbedre, det image, som jo stadigvæk ligger lidt omkring os, og sikre, at vi har så stærk en rejse foran os, som folk synes er sjov at være en del af. Vi skal have et mix af erfaring og nye indspark, og på den måde hele tiden forandre. Så det tror jeg, vi faktisk har en rigtig god basis for at blive. Så den position, som en løbende udfordrer af tingenes tilstand, det er noget af det, som gør det spændende at arbejde for PostNord. Det er i hvert fald aldrig kedeligt, så tusind tak for at give os flere indsigter i arbejdsglæden og kulturen her hos os. Selv tak.